Jeg får ikke tømmermænd. Jeg tager avocado, presser med lime, og så to helt standard baner kokain oveni. Mit navn er Arthur Wuff, designer, indehaver af tøjmærket Wuff. Her har vi en tanktop til mænd. Så er det nu. Godmorgen. Opdater mig. Har vi fået det Arthur Wuff-interview, eller hvad? Vi er meget, meget tæt på. Jeg hedder Carl Iver Baksø. Jeg er redaktør her på magasinet Worldman. Hold op. Der er der også lidt... Fuck distortion. De sidste 8 år, der er suspekt blevet genforenet hver gang. Kom med mig.